People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. Helle Emil, hvad er det, der sker her i dag? Jamen, grunden til, at vi er her på Gammelgård i Herlev, det er, at Karen Sallikat, som jeg har samarbejdet med gennem mit kunstfirma, udstiller her, efter hun lige er kommet hjem fra USA, hvor hun har haft en stor udstilling i New York, og nu er på galleri derovre. Og tidligere har hun så været i London på en stor censureret udstilling, og er altså nu her på Gammelgård med Jakob Herskin og Michael Breum og udstiller. Karen Sallikat, hvad er det, hun laver? Hun laver skulpturer, og dem kommer I så til at høre en masse mere om. Men det er meget sanselige skulpturer, meget bløde, runde former. Og så har hun altså lavet her en meget speciel ting. En udstilling med et rum fyldt med engle og med musik, der er hævet ned fra NASA's rumsonde. Og det har altså en helt skøn effekt. Karen, nu står vi her i englerummet. Den engle her lige bagved, den er da sådan lidt abstrakt. Den har 6 vinger. Ja, det er en seraf. Og seraferne, de har 6 vinger. Det er de engle, der står Gud nærmest og beskytter livets træ. Så derfor har jeg tænkt, at det var vigtigt, at nu har jeg arbejdet med engle, men at det måske var vigtigt, at der kom nogle serafer herned til os og hjalp os lidt med det her med livets træ. Det tror jeg er en vigtig ting, at vi beskytter. Og de andre engle her udenom, det er ærkeenglene, jeg arbejder med. Det er Michael, der står der med lysværet. Og Michael, han er den engel, der kommer til os, hvis vi har bindinger, og vi skal have skåret væk. Så kommer han med sit lysværd og skær for os. Han sidder der og venter på, at vi beder ham komme, fordi han kan altså ikke komme, før vi beder ham komme, hvis vi har de her problemer med nogle byrder, vi skal have skåret væk. Så han sidder og venter tålmodigt på os med sit sværd der. Hvor ved du det fra? Jamen, altså, når jeg laver mine ting, så får jeg billeder i hovedet, og det er dem, jeg laver. Og så er der Rafael derovre bagved. Han er lægernes engel, og det er ham, der læger alle sår. Og bagved igen, der er Gabriel over bagved. Og han er lidt sammensundet, og den hedder Gabriel græder. Og Gabriel er håbets engel, og han græder lidt, fordi at vi ikke lytter, tror jeg. Og så er der Uriel, den sidste ærkeengel, og han er lidt sådan døds- og genfødselsengel, der står for skift. Og den sidste herovre, det er så, den kalder jeg tillid, men den handler lidt om historie om Jakob og englen. Det jeg har lavet i det her rum, det er også, at jeg har sat lyd til, og det er NASA, der har optaget lyd ude i rummet. Og den lyd rummet har, som bliver afspillet her.
Og det synes jeg er interessant, at rummet har en lyd. Som simpelthen, der er musik derude for os alle sammen, uden at vi ved det, men der bliver simpelthen spillet derude for os alle sammen. Helle, du var med fra starten, da man lavede den lov om afskrivningsregler. Hvordan går det med det? Ja, afskrivning af kunst i virksomhederne, tænker du sikkert på, og det går jo ikke så godt med det. Altså meningen med afskrivningsmulighederne var jo oprindeligt, at så skulle det blive omsat for mange flere penge. Virksomhederne skulle købe meget mere kunst, og dermed kunne støtte unge kunstnere eller nulevende kunstnere derigennem. Og det har vist sig, at der stort set ikke er blevet afsat noget som helst mere, end før den her lovgivning kom igennem. Det kan dels være, fordi at virksomheden ikke har været opmærksom på det, man har ikke været dygtig nok til at fortælle om det, men det har måske også bare noget at gøre med, at de virksomheder, der køber kunst, de køber den stort set, hvad enten de kan afskrive den eller ej. Det, der så selvfølgelig fra kunstnernes synspunkt også er ærgerligt, det er, at hvis de for eksempel ikke er uddannet inden for akademiet, så er de under alle omstændigheder svært ved at blive accepteret som kunstnere i Danmark. Der er det nærmest nemmere for dem at få en accept, hvis de tager på udstillinger i udlandet, hvor man ikke har de samme smagsryttere, som der jo desværre er en del af i Danmark. Her i det her rum, der kan man se dine medudstilleres ting. Hvem er det, de er? Jamen, jeg udstiller her sammen med Michael Breum, som er keramiker, og Jakob Hersken, som maler de her billeder. Og det var så sjovt her, da vi pakkede udstillingen ud med Jakobs og mine ting, fordi at vi havde faktisk jeg havde lavet en skulptur, der hedder Try to Fly, som står der. Og da Jakob pakkede sine billeder ud, så sagde han, se hvad jeg har her. Han havde malet et billede, der også hedder Try to Fly. Så, og de står næsten ens. Det er den fugl derovre, den står sådan lige og forsøger at flyve, og det gør min skulptur også. Og det var ret sjovt. Og det vidste de ikke? Nej, det vidste vi ikke. Så de står selvfølgelig sammen derovre i hjørnet. Og så er der en, der laver keramik. Ja, Michael Breum laver keramik, og han laver sådan nogle meget rustikke ting, hvor han gør meget ud af glasurerne og materialerne i det. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange.